Velkommen til alle sammen. Der er kommet en ny update, og i den update der er der en ny ø, der flyver rundt på mappet. Så lad os prøve at lande på den, loot op, og så ja, flyve videre. Kan jeg vide, om den kommer over til loot lake? Det gør den nok. Okay, vi er ikke alene. Sætter mig i det her hjørne, så jeg har højre peak. Vest er en, der kommer. Jeg bruger også en ny mus i dag. Men jeg vil sige indtil videre, der går det meget godt. Vi har allerede 7 kills. Skal vi lige se, om vi kan få et sniper op fra. 116. Den er løbet ind i kornene. Vi har 8 kills, og der er stadig 26 andre tilbage. Der kan man sige, at vil man gå efter high kill games, hvor man bare skal rundt og finde nogen, så er det rigtig godt at lande med den her. Sker der noget, hvis man skyder på Q'en? Okay. Hvis vi skal have en 20 bomb, så skal vi have alle kills der tilbage nu. Det vil sige 9 kills. Så hvis der er en der dør, så får vi ikke 20 kills. Det gør at vi får 19 kills igen. Det var ikke meningen, jeg skulle så tæt på, at jeg tog skade af den. No, der var nogen, der stjal kill fra mig. Rip 20 bomb. Skal det blive 19 kills igen? Wow! GG, vi landede på den nye ø, og det blev til 19 kills. Hvis du kunne lide videoen, så smid et like. Hvis du subber, så har du chancen for at poppe op på skærmen, ligesom den her person. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video.